Kender I det der med at, at have ferie? Det der, hvor man sidder på sin terrasse og nyder en lille kold drink med øh, lidt... Øh, I ved, en, en, med en paraply i, og sådan lidt... Øh, ja, alle de der gode ting og sager der, og sådan, ikke? Altså, det er sgu dejligt at have ferie, sådan set. Altså, bare sidde og nyde sin terrasse og høre vandet, og høre fuglen, der fløjter i baggrunden, og hvad ved jeg, men det vil være slut. Guys and girls, velkommen tilbage til Ark Eternal Serveren. Oh yeah, man. Og jeg har faktisk, jeg har jo næsten, sige, næsten lige så lige lavet alt det her en gang. Hvor jeg sad her på Tarsen og sad og fortalte en lille kold historie omkring, at jeg sådan set har holdt ferie herindefra. Det ved I jo også godt, fordi I følger jo mega meget med på kanalen. Ikke? Altså, det er, jo, det, er jo, det er jo helt vildt meget, at I følger med på kanalen. Det er jeg super super glad for, Det er der i hvert fald nogle af jer, der gør. Så, men der er også nogle af jer, der har fulgt med på livestreamen, der lige var med herinde og kigge. Øhm, og alt er jo, som det skal være herinde. Det, det er jo, som det plejer at være. Bortset fra, jeg er last man standing herinde på serveren. Øhm, og det er der slet ingen tvivl om. Øhm, det er også okay. Det er okay at være last man standing. Det gør ikke mig noget. Øh, men, øh, men, men spørgsmålet er også bare, er det her Eternal, er det noget, I gider at se? Øh, ikke desto mindre er det i hvert fald et spørgsmål, jeg godt kunne tænke mig at stille jer. Så udover det, så vil jeg så lige gerne informere jer om, jeg har siddet og optaget 25 minutters arkvideo i dag til jer herindefra. Øh, og øh, øh, ja jeg er meget, meget, meget ked af at sige det. Sådan virkelig, virkelig, virkelig ked af at sige det. Jeg fuck op med lyden. Så den her video, den bliver ikke så fandens lang, så øhm, og det er, øh, jeg er godt nok ked af det. Men, men, for at det her, det kan nå ud, så øh, ja. Øh, jeg har lavet et epic theme. Øhm, øh, og det, øh mand. det er bare virkelig øh, Tapejar her har skudt noget ned, og øh, med vores mega nice Celestial Tavis her, har vi været ude og scout, og så fandt vi den her Prime Griffin sammen, simpelthen. Men, øh, øh, ja, det er en ting, men øh, jeg har desværre ikke set temet af den. Jeg har videooptagelsen, der er bare ingen lyd på. Det er bare super nice. Øh, så vi kan høre, så er lyden fikset og sådan noget, men det fandt jeg altså først ud af, at det var at jeg faktisk skulle til at redigere. Og så må man sige, jamen siger, kunne du ikke bare lave en, en, en ny genskab? Nej, fordi jeg kan ikke bare lige gå og finde den der over 420 Prime Griffin. Jeg har ikke fundet andre Prime Griffins derude. Den her, det er sådan set den eneste, jeg har fundet. og den er sådan set super, super nice. Vi kan lige prøve lige at flyve over lige og, og lege lidt med den her, lige på at se, hvad den ellers kan. Udover at du selvfølgelig kan regulere move-spin. Altså, jeg kan godt se, den er den, den, den er ganske skade skadelig, ikke? Altså. Sådan. Altså, men, men, men. Ja, lad os lige prøve at se her. Øhm jeg har jo sådan set, jeg har givet den level up counter, men det er bare sådan, den ikke rigtig virker på Griffin her. Øh, men i hvert fald, som I nok kan se, så er den i hvert fald blevet en ekstrem, ekstremt, ekstrem hurtig. Så, øh, eller, ikke ek, ekstremt hurtig. Ja, blevet hurtig. Den er blevet hurtigere, i hvert fald. Men ikke desto mindre, så er jeg rigtig, rigtig ked af, at jeg kan få det her ting her med. Men, det må jeg så rode båd på næste gang. Så, øhm, ja. <laughs> og som I nok også set, så har vi altså ikke fået navngivet vores, øhm, vores Celestial Argentavis. Så, øhm, så det er jeg, der godt kunne tænke jer at komme med et navn til, til dem begge. Altså både Griffin og Celestial Argentavis, så jeg, er så nå det endnu. Tænker jeg. Øh, så skynd jer at smide en kommentar, og selvom jeg ved, godt, at det her var en mega, mega kort video, så må I altså gerne vise mig, at I godt kan lide stadigvæk at se Eternal. Og så skriv det i en kommentar. Hvis I gerne vil se noget andet ark end Eternal og Ragnarok, hvis I godt skriver det i en kommentar. Det kunne være super, super nice for mig at vide her, nu hvor vi alligevel lige er startet op på i Eternal, og så vide, jamen, altså, vil I gerne se Eternal, eller vil I hellere se noget andet? Det er mit spørgsmål til jer, peeps derude. Vil ikke sød og give mig et øh, pænt svar på det? Det kunne være super, super awesome. Jeg er en livestreamer nok muligvis senere i dag øh, hen på Twitch. Øh, eller ikke herinde, men øh, inde på Twitch, som det hedder. Og jeg lægger som altid så lægger jeg en video ud. Øh, og så glæder jeg mig sådan bare til at se jer derinde. Så der er gerne at sige andet end, jeg håber, at vi ses allerede i morgen til noget mere underholdning her på min kanal. Kan I have en super, super dag. Hey, peeps!